Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag er jeg på gul hold igen. Det vidste jeg. Og what the? Jeg skulle have haft min den der kit. Altså jeg ved ikke hvad den hedder. Den der går sådan her med deres arme. Det kit faktisk er rigtig god. Skyder med sådan nogle pileagtigt. Så ja. Men nu har vi allerede fejret. Der kan man. Nej! Ikke kom ind! Vi var sådan, kom bare ind, hvis du tør. Det er sådan en, det er den der kit, den kan. Den kan gøre sig usynlig, når der er nogen, der attacker den. Kom an. Kom bam! Kom Jibajo! What? Det der! Det trick gør jeg på dem. Bro, friends, træk ham der. Han står og tager vores spæt. Bro, mit team gider ikke noget. Okay. Ham der har taget det. Nej! Hvorfor bygger ham der? Hvad hedder det nu? Gul, nej, orange hold. Og nu er det... Bro, ham der? Hvad laver han der? Bro, han kan ikke finde ud af det. De har allerede mistet alle deres liv næsten.
Overhovedet ikke sjovt. Jeg skal have det spil. Bro, hvor spil er bedre? På grund af, jeg har bare lavet så. Mener du det? Mener du det? Tænk hvis der... En lucky block og en smoky. Boom. Nej! Okay, smoke, den er rent faktisk virkelig meget. Jeg kan ikke klare. Nej, den her gang flygter du sådan set ikke. Bro. Dækker! Oh my god, mit team er så dårligt. Hvad? What? Det der, det kan du ikke. Ja, du så mig nok ikke. Men nu godt du. Endelig. Så lader du mærke til mig. Altså, jeg vil... fight. Grund af, vi skal fight bedre og få skjold. På grund af... Det er ikke god til. Jeg har kun 3 emeralder. Jeg har brug for flere, for jeg får det der svær. Rent faktisk det svær, det er faktisk god. Men altså, der er bare et problem. Hvorfor skal det koste 6 emeralder? Det er da helt vildt. Altså, 6. Det er virkelig meget. Nogen på mit team har allerede det. Okay, jeg tror ikke, vi vinder. Altså, ikke på den der måde. Altså, jeg ved, vi ikke vinder, men jeg tror ikke. På grund af... Vi er virkelig tæt på, at vi taber næsten. Nej, dækkertegn. Bro! Yeah, man! Yeah, man! Let's go. Hello. Det er helt vildt, Okay, når jeg døde, så er vi... Okay, vores spil er død. Nej. Det er rent faktisk ikke sjovt. Ja, han døde. Jeg er glad, han døde.
Værsgo alle sammen. Endelig kan vi faktisk gøre noget. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh yeah, oh yeah. Oh my god. Boom, bam, chubum, bam, bam. Var det en god idé, jeg gjorde det der? Jeg tror, det var en dum idé. Oh my god, han havde en hammer. Hvorfor bruger han ikke hammeren til første af starten? Lidt mærkeligt. Jeg hader den her. Den laver ikke noget damage. Den er overhovedet ikke god. Ja, jeg er ude af game mode. Ja. Bro. Ja, så faldt der ud. Jeg vil have ud sammen med ham. Han har 3 tilbage. Han har allerede 3. Bro, de flygter altid, når de har sådan set 1 HP. Jeg hader det. Hver gang de har 1 HP, løber de. Er de så bange? Sådan gør jeg ikke. Jeg bliver bare ved. Jeg er bare sådan der bomba, joma, bomba. Jeg vil bare gerne der fight. Bro, hvorfor altid tage de røde, hvad hedder det nu? Røde Lucky Blocks. Orange. I'm sorry. Eller, jeg er overhovedet ikke sorry på grund af, at jeg har altid bare fightet os. Men så er det bare os mod de fyre. Jeg tror godt, han vil lede og fight. Ja. Deres spil er væk. Og de begge to flygtede. Og i fight mod lyserødt hold. Vi skal have lyserødt hold spæt. Kan vi vinde? Måske. Ja. Men rent faktisk, de har nogle rigtig gode ting. Bro, deres spæt er ikke engang væk. Bro! Han misser altid! Misser. Måske hedder hans navn Miss. Bro. De spiller tid på alle sine buer på det der. Det er det sådan set. Nå, han tror, at han kan få mange kills herover. Lad os lave en ny base. Jeg skal nok klare en base.
grund af, altså, han tror, at han kan dræbe os hele tiden. Han tror bare, at han kan få free kills her. Det kan han ikke mere. Især når den her base er bygget. Så betyder det, at han kan. Okay, det her, det er en hemmelig bløse. Det er det sådan set faktisk. På grund af, at de tror, at de kan vinde og få free kills herfra. Det kan jeg ikke lide. Så derfor skal jeg finde ud af at lave en hemmelig base her. Ikke også? Det kan du sådan set faktisk ikke mene. Det er 2 mod 4. Men jeg vil ikke hjælpe. Men så taber vi. Men hvad skal jeg gøre? Skal jeg gøre det eller ikke gøre det? På grund af det er rimelig god idé at hjælpe. Raceblade. Ja, selvfølgelig. 3 for deres hold. 3 vandt. Team Pink vandt. Skal bare være heldig, at i Pink. I Pink. Easy. Bro. Mener du det? Du døde 100 gange, eller sådan der 200 gange. Mener du det? Det var overhovedet ikke easy for ham. På grund af... Hvorfor får jeg altid bare et dårligt team? Og hvorfor får jeg bare altid et team, som nogen ikke har en kit på? Altså, næsten alle på mit hold har ikke nogen kit. Altså, det er jo sindssygt. Kun én på mit hold har en kit på. Det er mig og en anden. Kun én. Det er da sindssygt. Ja, jeg forstår det altså ikke. Altså hvis de... Okay, lad os se om de har en kit på. Eller hvad? Okay. Hvis de skal have en kit, så er det i hvert fald en. Okay, lad os bare gå i gang og prøve at få et win. Ja. Og der jeg mener det, jeg får et win. Sublime. Sublime. Vi skal angribe ham der på det bomba. Stop der. Og nu går jeg gå til bog. Get der og gå og kisse der på. Goodish.
Det er det sådan set faktisk. Det er bare sådan. Det var sådan. Det er det sådan set faktisk. Det er det sådan set faktisk. Kinesisk. Han er bare sådan. Kan du sige ja? Hvad betyder det? Det var spæt. Vi tager det. Bum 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 bum. Jo. Nu bliver de flere ud. La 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 la. Hey, jeg skal tage nogle spæt. Jeg skal tage nogle spæt. Det skal jeg sådan set faktisk. Jo, det laver sådan noget mønsteragtigt. Wow, hvor meget damage laver den her lige. Det er lige. Jo, hvordan laver den der så meget damage? Jeg vil have den igen. Jeg mener det. Det skal jeg eddermame have. Jeg skal ikke have en pil. Ligner jeg Robin. Hvad han hedder. Jeg har ikke nogen all-one. Jeg har kun en diamant og et sværd, så man lavet et træ. Jeg står en lucky block heroppe. Nej. Jeg har brug for nogle stiger. Let's go. Hey, jeg var snart. Let's go. Så, ja. Ja! Nej. Ja. Så, ja. Nej, nu får jeg run. Nej. Tænk, hvis jeg kun kan overleve med mineraler. What? Nej. Nå. Men jeg vil sige tusind tak for at I så med i min video. Håber du får det godt. Husk at like og subscribe. Vi ses i den næste video. Vi ses.